Godmorgen! Hej, kan I finde mere spørg frem? Nej. Nogle gange. Så vi kan se. Hvad? Din hoved åben. Okay. Så vi kan se, kommer jeg ikke alene. Det her, det er Caroline Jensen, som er flyttet til fra Odense. Som I ved, det er rigtig, rigtig svært at skifte skole, når man går i udskoling. Så jeg vil rigtig gerne have, at I sørger for, at Caroline får det rigtig godt her på stedet. Caroline, har du lyst til at fortælle lidt om dig selv? Jeg hedder Caroline Jensen, og jeg er flyttet hertil sammen med mor og far, og jeg bor på en gård i Hilsted. Okay, du kan sætte dig ned ved sådan her, som er Randa. Ja. Jeg har nogle lektier til jer. Har I lavet dem til i dag? Måske ikke. Hvorfor kommer det ikke? Nogle gange. Undskyld. Vi kan se her. Ideen som den er, hvis jeg ser, at I smider den på gulvet. Ja, smider. Nå. Nå, I kan bare gå ud til frikvarteret nu. Sørg nu for, at Caroline er sammen med jer. Ja. Hey Caroline. Hej. Jeg tænkte på, om du ikke ville være sammen med os her på skole. Det gør jeg, ja. Okay. Kom nu. Ja. Ej, det er godt. Hej Caroline. Du skal lige hjem til mig først, og der møder vi Emilie, fordi ja, du skal lige have noget andet tøj på, for du kan føle sig også på gaden. Hvad er det gerne med det? Ja, det er ligesom ikke rigtig vores stil, vel? Hallo, kig. Ja, okay. Ja, okay, men Emilie er der her. Hej! Er du sikker på, at du kan finde vejen herhen? Det var nemt nok. Ja, okay. Som du kan se, har vi jo selvfølgelig taget Caroline med. Ja. Fordi vi har tilbud til hende, du ved, hvordan til. Ja. Kunne du godt tænke dig at få en makeover? Ja, det kunne jeg da godt tænke. Okay, fordi vi skal over i byen senere, og hvis du sagde nej, kunne vi ligesom ikke rigtig føles med dig. Det vil jeg gerne. Det vil jeg se. Okay, den her neddel har vi talt om i rigtig lang tid. Den kan bare Ja. pletter så meget. Og så sammen med lyserødt hår. Ja, det var så sødt. Men nu skal vi altså starte med tøjet. Ej, det er Vil du jeg ikke altså 100% sikker på. Vil du ikke have lyserødt hår? Jo. Nej, så vil du også have på, ikke? Den på. Den klæder hende er helt vildt. Ej, hvor er den sød. Endelig lidt noget der, hva'? Men klæder dig vildt. Ja. Kom, lad os gå ud i byen. Ja. Hej, jeg vil gerne købe noget brød. Ja. Ja. Skål. Tak. Tak. Hej. Hej. Så long. Helt ærligt, Caroline. Hvad fanden er du i gang? Hvorfor tror du ikke noget? Hvad hvis jeg blev taget? Det skulle da fuldstændig lige mig. taget måske? Ja, der er vi aldrig blevet taget før. Tør du ikke være med, eller hvad? Jo. Hvis ikke du gør, så kan du ikke være sammen med. Jeg er slet ikke klog. Jeg gider dig simpelthen ikke. Du kommer hen til mig, når du gider tage dig sammen. Kom. Jeg vil gerne se. Vi skal gøre det godt.
Vis det, vi står herude for og kigger. Du må godt skylde det, for vi har ikke helt dag. Hej. Hej. Jeg kunne godt tænke mig nogle brød. Ja. Hvor mange? Bare 3. Der var heldigt. Det var det sidste. Tak skal du have. Hvad skal du have? 20 kroner. Hej mor. Hej Karoline. Har du allerede fået venner i den nye klasse, siden du kommer senere hjem? Ja, det var bare lige nogle af dem. Nå. Jamen det er kun godt at høre. Har du været en god dag i skolen? Ja, okay. Er det okay? Nej. Hvad er det for noget tøj, du har på? Du er en, der går på kostskole? Jeg overgår ikke det her, mor. Jeg gider ikke flere spørgsmål. Karoline. Helt ærligt. Nå. Hvorfor fanden gjorde jeg det i dag? Jeg ved jo godt, det er forkert. Det var dumt, ja. Hvad gør man ikke for at få venner? Ja. Det var dumt. Hej. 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 Her er dit tøj. Tak. I dag har du da endelig fået noget pænere på, hva'? Jeg ved ikke rigtig med, hvad jeg synes om det. Ja, Emilie er lidt i tvivl. Det er jo heller ikke så mærkeligt. Du også kun lige kommet ind i gruppen. Men vi håber, at stilen forandrer sig med tiden. Ellers så ved du vel godt, hvad der sker. Ja. Godt. Kom, vi går i skole. Hej. Hej. Undskyld, vi ikke lige blive der 2 sekunder. Nej! Må vi bestille noget? Hej. Jeg har ikke helt Jeg dag. står Jeg på har faktisk bare... de er her nu. Hallo, skal vi købe Vi vil bare gerne have det Ja, overstået, du tak. vil gerne komme nu. Ja, tak. Kan vi ikke få noget? Jo, hvad kan vi godt tænke? en rød? Ja, vi har svært udsalg. Der går lige 2 minutter, så Nå. vi kan have Er det her, der stjæles? Ja. Du kommer her. Du er blevet til at stjæle. Du kommer med på stationen.